Kwa jina naitwa Sara, na miaka 15, natokea Mombo, nasoma shule ya sekondari Kongei, Form 1. Jeg hedder Sara. Jeg er 14 år gammel. Jeg kommer fra Mombo, cirka 40 km herfra. Jeg går i Form 1 på Kongei Secondary School. Jeg havde lidt computer i grundskolen sidste år, men det var meget basalt. Faktisk fik vi ikke rigtig undervisning. Det gør vi derimod her. Her er undervisningen meget professionel. Her har vi alle lært at gemme informationer, filer på computerne, og så kunne finde det igen flere dage efter. Vi har allerede lært at skrive tekster ved at bruge computere. Computerundervisningen hjælper mig meget i mine studier. Jeg er sikker på, at al den viden kommer jeg til at bruge fremover. Jeg vil gerne være regnskabsdame. Jeg er sikker på, at det er en stor fordel, at jeg har lært at bruge computer så tidligt. Mimi kama mimi nikija kujua kompyuta naweza nikawasaidia wengine na wakajua kompyuta na kuendeleza jamii yao. Asante.